Mit navn det er Louise Eriksen, og jeg arbejder her hos Advokathuset Blidedal. Jeg ser mig selv som struktureret og meget resultatorienteret. Når jeg er med på arbejde, så sætter jeg en stor ære i at nå mine mål og altid det bedst mulige resultat. Jeg finder det utroligt tilfredsstillende, når jeg kan sætte et nyt flueben på min to-do-liste. Min kollega vil sige, at jeg er positiv, og så tror jeg på, at lykken kun bliver større af at blive delt med andre.